Så er vi tilbage. Det er tirsdag den 5. december, og vi har en Krille edition. Kom med. Vi går herover. Jeg tror, vi går herhen. Tobias Fisker. Ja. Har du fået tykker i munden? Nej, ikke helt. Okay, kan du nogle gode kælenavne til Christian Bjerg? Krille. Krille Kagerom. Kan du flere? Nej. Ikke lige, hvad jeg kan komme på. Okay. Tak. Okay, vi går videre. Især Bjarke. Han må kunne noget. Bjarke. Kan du nogle gode kælenavne til Christian Bjerg? Christian Eriksen, Krille B, The King, altså frisparksspecialisten. Krille B! Måske også bare Christian. Bjerre. Han er jo fætter med Markus og Erik Bjerre. Det er jo lidt vildt, kan man sige. Altså, der er Christian så helt klart bedre til FIFA, hvor Erik og Markus har valgt fodbolden. Men det er godt kælenavn. Beskrivende. Han har rendt i sådan en byg med trøje lige nu, kan jeg se. Det er ikke fordi han er så stor og stærk, men jeg vil nok kalde ham The Hulk, hvis jeg skulle give ham et. The Hulk. Er det... Det er White Hulk. Ja. White Hulk, okay. Stærkt. Tak, Bjarke. Okay, vi skal lige have fundet Christian. Lige fortælle ham hans nye kælenavn. Det er den her vej. Jeg står fandme hen i køen. Det er perfekt. Christian. Hvad så? Du har fået dig et nyt kælenavn. Hvad er det? Det kommer fra Bjarke Friis. Og han siger The White Hulk. Fordi du er så kæmpe stor og stærk. Okay. Hvad siger du til det? Er det godt? Jamen, jeg tænker sådan lidt i hvilken sammenhæng, men okay da. Fordi du er så stærk, siger han. Store overarm. Jamen, det tager jeg glædeligt imod, hvis det er. Det er godt, Christian. Det er godt. Det var alt for i dag. Vi ses i morgen.